Ja. Jeg har tænkt mig at vise jer nu her, hvordan jeg laver spær i Google SketchUp. Og det kan godt være, der falder et par guldkorn af på vejen, men det giver så til med som lidt bonus. Jeg har kigget lidt rundt på Facebook og i de forskellige grupper, når folk de lægger billeder op af det, de laver. Så er der mange, som godt kunne tænke sig at lære at lave spær, for eksempel. Eller bare måske bygninger generelt. Det er svært at fortælle jer, når I skriver, hvordan laver jeg rigtige spær. Fordi det er lidt et vidt begreb, og på den anden side set, så er det ret svært at beskrive med ord, hvordan man laver. Så nu vil jeg prøve at vise jer det. Det, jeg starter først ud med, det er at lave et rektangel. Allerførst, så tror jeg lige, jeg vil starte med at... gøre sådan der. Så starter vi ud med at lave et rektangel, det ligger herop. Man kan også trykke på tastaturet på R. Det er en genvej. Og jeg har valgt det her udseende, som det har herinde. Det hedder engineering, og så er målestoksforholdet det meter. Så jeg vil lave en på 10 gange 25 meter. Der kan I se hernede, at i højre hjørne, i dimensions, der er den 7,7 meter gange 14,9 meter. Mens jeg stadig holder musen nede, sådan, så jeg stadig kan bevæge den, så holder jeg musen stille. Så skriver jeg 10 meter. Og så det der handicappede kolon der, eller hvad det nu er, gange 25 meter. Og så enter. Upti. Så har vi den der. Og ja, det er vel egentlig ganske udmærket. Jeg vil gerne have den hvide side opad, så derfor trykker jeg på Reverse Faces. Så har vi den mørke side nedenunder. Det kan være, at jeg lige forklarer lidt på et senere tidspunkt, hvorfor det er en god idé. Ja, men hvis I nu forestiller jer, at det der, det er grundplanen på jeres maskinhus eller stald, eller hvad det nu er, I har lyst til at lave, så er det en god idé lige at lave en gavlen. Og jamen, ja, de siger, at den skal være 3,5 meter høj herude. Igen skriver jeg bare 3,5 og trykker på Enter. Så var den 10 meter bred. Og gør vi lige sådan der. Så har vi en mur. Den er måske lidt høj, men pyt. Se, så skal vi have fundet ud af, hvor høj den egentlig skal være i midten. Der er det så vigtigt heldigt, at Google SketchUp er lavet sådan, at men med pennen her, det den ligger herop, den hedder line. Der kan man fange hjørnerne og kanterne og midten. Så jeg finder midten her, måler op i kip, hvor højt det skal være. Vi har ved, den er 3,5 meter høj, så hvis vi siger, at den skal være 7, så tegner jeg en streg herud til. Og en streg herop for toppen, og ud til den anden side. Så har jeg faktisk en gavlvæg, sådan ikke detaljeret eller noget som helst, men den er der. Det jeg så gør, det er, at jeg tager viskelæderet, eller eraser, som den hedder her, den kan også findes på E-tasten, og sletter stregerne her. Sådan. Så har en stor flade. Det er også en fordel at sørge for løbende at slette de streger, som ikke er nødvendige at have. Fordi jeg skulle lige på et senere tidspunkt have det ind i Giants Editor, så vil de spare, måske ikke polish, men i hvert fald faces. En face, det er en overflade, som den her, jeg har markeret her. Hvis nu der var en streg tværs over her, så ville der være to overflader i stedet for en, hvilket ikke altid er nemmere at arbejde med.
Se, for at vi skal have spær indeni, så skal spærren, de skal jo være inden for det her mål her. Og jamen, jeg kunne forestille mig, at mine spær, de skal være 30 cm brede, det vil sige 0,3 meter. Og de skal... Heroppe skal de også være. Der kan man så se nedad, det er blå, til siden rød og udad grøn, alt efter hvilken retning du lige tager den i. Så kan man også køre den på skrå nogle gange. Det er ikke altid, det virker. Men det er en fordel at prøve 0,3 igen. Og den kan så også nogle gange finde ud af selv at køre herned. Igen sletter de unødvendige streger. Så har vi teoretisk set en rå del af et spær. Men jeg vil på mit spær gerne have en sådan ligesom en forstærkning her nedenunder. Og den kan jo passende gå her fra midten. Og så kan den jo... Ja, hvad skal vi sige? Den skal... Hvis nu vi bruger hjørnet her til at gå ud fra, så skal der være her... Der skal være en halv meter. 0,5 meter. Så trækker vi stregen ned på midterpunktet her. Og hvor langt den så lige skal gå op her til midten der, det er måske... Ja, det er måske meget passende. Så lægger vi den her. Igen fjerner vi de unødvendige streger. Den her, den kan være god nok at bruge her på et senere tidspunkt. Det kan de to andre streger også, Peter. Dem tror jeg lige, vi beholder. Sådan der. Se, så har vi jo faktisk den ene side af vores spær. Og nu kører jeg så godt med det samme tegne den anden side. Herover. Men det vil være dobbelt arbejde. Så i stedet for at gøre det, så vælger jeg på et senere tidspunkt at kopiere den her side her og spejlvende den over på den her side, når jeg er færdig her. Så nu prøver jeg lige at skal lave detaljerne på spærret. Hvis nu vi siger, at vores spær skal være 25 mm tyk, så er det 0,025 meter. Vi prøver lige igen. Helt over til. På Google SketchUp kan som regel huske målene, når man allerede har tegnet dem en gang. 0,025 her. 0,025 skal så køres op til den her. Og 0,025 her. Igen. Slet de unødvendige streger. Og det gælder om at være lidt præcis. Det her viskelæder her, det er ikke altid, det er din bedste ven. Sådan. Så har vi detaljerne der på den ene del af spæret. Så skal vi lige have den lavet på den anden også. 0,025. Og slet de unødvendige dele. Så ligesom jeg gjorde før, for at måle bredden her på spæret ud herfra og indover til at være 30 cm, der gør jeg det samme her ved at skrive 0,025. Så har vi bredden her, og den kan jeg så pænt trække ned til her, fordi den vil passe ned i det andet hjørne her. Der kan vi så slette den der, den er ikke nødvendig her. Og træk en streg herfra op til det andet igen. Slette de unødvendige streger. Og det samme gør vi hernede. 0,025.
sletter de unødvendige streger. Så lige nu har vi sådan set en ramme her. Men jeg vil gerne have nogle detaljer på denne også, og tværstriben der. Og den skal jo så gerne være så perfekt som muligt, så den skal jo være ikke bare 2,5 cm ud den vej, men den skal være 2,5 cm i det hele. Så det vil sige, halvdelen er 0,025. Det må så være 0,0125. Eller 12,5. Hvordan kan vi simpelthen, for at spare tid, trække helt herned? Og 0,0125. Så igen for at spare tid. Så sletter vi alle de unødvendige streger. Se, så er vi sådan set allerede rimelig godt i gang. Så gør vi næste trin. Og den skal selvfølgelig være 25 mm. Den trækker vi godt ned der. Og hvis vi nu lige skal være rigtig kredsende her, så laver vi detaljerne helt perfekte. Fordi at på et rigtigt spær, der er det sjældent, at den del her, den går helt ned. Den vil som regel være svejset på her. Men svejsning, det behøver vi ikke at lave. I hvert fald ikke lige i denne her omgang. Vi tager 25 mm igen. Lave lidt detaljer, slette de unødvendige streger, hedder det. Det var en nødvendig streg. Sådan. Nu har vi sådan set et ret detaljeret spær her. Det vi så gør nu, det er at trykker på mellemrumstasten eller på pilen heroppe, som hedder Select, altså vælg, så vælger vi den her overflade, trykker på Delete. Så har vi en forside og en bagside af vores spær her. Og vi vil gerne have, at vores spær det var 30 cm bredt, så vi skriver 0,3 meter her. Og 3,5 meter i højden. Sådan der. Og for toppen. 30 cm bredden. Herned. Og det samme her. Og her. Det er jo så en fejl. Fordi det skal den ikke være. Den skal være 0,3 herinde. Vi prøver lige igen 0,3. Op til toppen. 0,3. 0,3. Og så skal vi lige have lavet bunden også. 0,3 gange 0,3.
nummer 3. Så når vi trækker den sidste streg her, så skulle det gerne lukke sig helt nu. Det gør det også. Perfekt. Se, det er ikke alle de her ting her, jeg gør nøjagtigt på samme måde hver gang. De her to streg vil godt slet. Jeg har nogle rutiner og nogle metoder, jeg foretrækker at bruge. Men det her, det er en god måde lige at starte ud på. Vi vælger Select, altså pilen. Så trykker vi Control-knappen ned på jeres tastatur. Så kommer der sådan et plus ud for pilen. Og det betyder, at I kan vælge mere end én ting nu. Så derfor vælger vi overfladen her og der. Så trykker vi på H, som er for hånden her, som der står pan. Det er en forkortelse af panorering, hvilket vil sige altså en form for navigering rundt på modellen. Pilen igen. Plus control. Trykker vi lige på de sidste tre overflader, og så cirker vi lige op på, at vi har markeret dem alle sammen. Nogle gange kan det godt være lidt besværligt at navigere rundt herinde. Nu har vi dem. Så trykker vi på Control, holder Control nede, og så trykker vi på C, eller går op i Edit, og vælger Copy. Der kan I se Control plus C. Og så skal vi have sat den ind. Det kan vi gøre ved at trykke Paste herop, eller Control V. Og jeg plejer at bruge Control V, så lægger den her. Vi sætter den ind. Sådan er omkring. Og så for at nu vender den jo, nu skal den spejlvendt. Så derfor siger vi flip along. Og så er det så, står det så her red, green og blue direction. Og det kan godt være lidt svært at finde rundt i, så derfor viser jeg lige det her axis igen, som de hedder, de der tre streger der. Der kan I så se, hvis vi siger flip along, hvis vi skal have den spejlvendt på den flade her, så skal vi vælge den grønne. Så flip along green direction. Sådan der. Så skal vi have den flyttet over på hjørnet derovre. Det gør vi ved at vælge move, eller trykke på M. Og så finder vi simpelthen bare lidt hjørne, der passer. Trækker den herover. Så ser jeg den på hjørnet her. Bum. På for hånd. Mellemrum for select. På for hånd igen. Den er nemlig god at lige at flytte rundt med. Så har vi faktisk et spær her. Men uden at det er blevet sænket endnu. Altså sænket ind her. Og hvis vi nu skal have... hvis vi siger, at det skal være samme bredde over det hele for at være sådan lidt perfektionistisk, så har vi en bredde, der hedder 0,3 meter. Og 0,3 minus 0, det her, de her 0,025 meter. Det giver jo så 0,275. Så vidt jeg ved. Eller 0,27,5. Og for at skubbe det her ind, der skal vi bruge en funktion her, der hedder push-pull. Den kan I bruge ved at trykke på den der, eller på P. Og når vi så skal have den ind, helt ind her, så skal vi sige 0,275. Altså 0,27,5. Og så enter. Og som jeg fortalte jer før, det er sludet, det jeg fortalte jer her. Det passer slet ikke.
Vi trykker lige Ctrl Z, som betyder fortryd. Fordi at det er 15 her. Og hvis vi skal være, hvis vi skal have halvdelen af 0,25 eller 0,025, det giver jo så 0,025 divideret med 2. 0,0125, og hvis jeg så skal sige 0,15 cm minus 0, hvad var det? 0,125. Det giver 0,1375. Så i stedet for de 0,27,5, så tager vi 0,1375. Det passer bedre. Og som jeg ved at fortælle før, så husker SketchUp de mål, I har brugt til push-pull. Så en smart funktion, det er, kør markøren hen, så området er markeret, og dobbeltklik. Det gør vi også de andre. Og så har vi sådan set noget kontur, man vil sige sådan, i vores bær. Og det samme gør vi på den anden side. Så har vi faktisk et spær her. Og det vil vi selvfølgelig gerne have kopieret. Så lige nu der tager jeg lige det her. Og så siger jeg slet. Og så tager jeg markerer hele mit spær. Ctrl C for kopiere eller gå op i Edit og Copy. Ctrl V eller Paste for at sætte ind. Så har vi et spær her. Det spær her, det vil vi gerne have spejlvendt, så spidsen herop passer med spidsen herop. Det vil sige, at vi skal gøre det på den røde akse. Og så, det vi gør, det er, at vi højreklikker. Flip along red direction. Sådan. Og så flytter vi den. Vi trykker M, mens den stadig er markeret. Markerer hjørnet derop. Trækker den over. Zoomer ind på det andet spær. Og placerer den op i hjørnet her. Så kan vi trykke select og fjerne markeringen. Så har vi faktisk to spær. I kan prøve at lege lidt med det, og så kan I jo altid kopiere dem igen jo. Ved at lave et nyt rektangel her fra det ene hjørne af. Og ud og sige, at vi havde 10 gange 25 meter. Det passer selvfølgelig ikke, fordi det giver så 25 gange 10 meter i stedet for. Og så kan I så prøve at kopiere dem hernede af. Spejlvend dem, lege lidt med det. I kan også kopiere begge spær, som de er her. Og så sætte dem ind dernede af. I kan også tilføje flere detaljer. Det kunne for eksempel være, hvis man skulle have en, ja, nu kan jeg ikke lige huske, hvad det hedder, om det er en ås, det hedder, eller hvad det hedder, hvor lægterne ligger på. Jamen, det kan man også tilføje her. Bare lige et par hurtige streger. Og så push-pull igen. Sige, jamen, den skal være 10 cm, 0,1 meter. Så er den også tegnet på her. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Man kan også være yderligere detaljeret og sige, jamen okay, vi vil gerne have en møtrik på, for eksempel. Den er hurtig at lave. Det behøver ikke tage mange minutter.
Hvis man er kreativ, prøver sig frem. Det her, det er sådan lidt de basale funktioner i Google SketchUp. Lige så snart man får lidt mere træning i det, så finder man hurtigt ud af, at der findes nogle nemmere måder at gøre tingene på. Men det her, det er i hvert fald lige nogle små tips til jer, hvordan I kunne gøre. Jeg håber, at det var noget, I kunne bruge til noget. Så kom ind med noget feedback. Og ja, jeg ved godt, at det er ikke, måske ikke den måde, I gør det på. I kender måske en nemmere måde, og som sagt, så er det heller ikke den måde, jeg bruger normalt, når jeg laver det. Det går noget hurtigere. Men nu er det ligesom skåret ud i pap. Sådan så det er til at finde ud af, hvis man er helt ny i det her. Men ja, kom med noget feedback, nogle tilbagemeldinger om, hvad I synes om det, om I kunne bruge det. Så må vi se, hvad vi finder på næste gang. Hej!